hold godt fast, Son Gohan. Jeg kommer og hjælper dig. Sig mig, bliver den ved med at stige, eller hvad? Hvor meget er den op på nu? Den er på langt over 8000. Det kan ikke passe. Der må være noget i vejen med sensoren. Hvad er det for en kraft, der nærmer sig? Det er en vældig energi, der er på vej imod mig. Kan det være Son Goku? Beboerne på denne planet er altså stadig i live, ser jeg. Kakarot har svigtet os. Hvem er du? Forsvind fra min grund! Tror du, du kan skræmme mig med en kampkraft på 5? Det er jo til at dø og grine af. Rør mig ikke! Bliv stående, hvor du står! Ellers bliver det værst for dig selv! Per, og hvad ved du mig? Jeg søger en anden. Dig vil jeg ikke noget. Det havde også været værst for dig, hvis du prøvede på noget. Jeg så nemlig hårdt. Ja, selvtilliden fejler, hvis det ikke er noget. Nå da, du har kampkraft 322. Det er slet ikke dårligt. Du er stærkere end alle andre her. Men der skal mere til for at slå mig. Du er ikke nogen værdig modstander. Se mig, hvem tror du egentlig, du står overfor? Jeg skal nok vise dig, hvem der er den stærkeste af os to. Godt, kom an. Kommer du for at hjælpe din lille ven? Du så så bekymret ud. Er der nogle problemer, mester? Du ser sløj ud. Du er helt bleg. Ja, jeg har altid været bleg. Sådan er jeg altså født. Mester? Er det fordi, der er sket noget forfærdeligt på Namek? Har de problemer? Men jeg har brug for tid til at samle den nødvendige energi. Vent lidt. Jeg er ikke helt klar. Jeg må forberede angrebet. Den lille møgkø, der slag har tabt mig for flere kræfter, end jeg lige umiddelbart havde regnet med. Slip mig, din elendige nar! Det er totalt spild af tid. Du vil alligevel aldrig kunne hamle op med mig. Giv dig op, Raditz. Nu er du færdig. Hvad fanden? Nu! Nej, stop! Nu kommer min lysskrue! Åh, oh, nej, ikke det! Det kan ikke passe. Nej. Vores venner havde mistet Son Goku. Han var gået bort for evigt, men de glemte ham ikke. Han blev hos dem i deres hjerter. Livet gik videre, og ganske langsomt blev det hverdag igen for Son Gokus familie. Men nogle år efter skete der noget. Der dukkede lige pludselig to ondsindede væsener op fra en lille ø mod syd. Alle gjorde deres bedste for at besejre dem, men til ingen nytte. Piccolo var besejret, og Vegeta, Yamcha, Tenshinhan og Kuririn kom til at lide samme skæbne. De to androider spredte skræk og rædsel over hele planeten. Det ser ud til, at de har haft en masse krudt, de skulle af med. Nå, nu forstår jeg bedre. De er blevet forvandlet, og så er de sikkert gået amok. Forræder! Gør dig hellere klar, for nu er det din tur, Bardock! Nu har jeg dig! Hvad? Jeg har aldrig set noget lignende. Det kan da ikke passe, at han virkelig er så stærk. Jeg er bange for, at den er god, når vi undervurderer Saiyajinernes styrke. Okay, er du klar? Gå ham! Kom her, Mia!
Det var da næsten alt for lidt. Jeg kunne nok godt have tænkt mig at morre mig lidt mere med den klovn. Kom nu. Vi skal afsted. Men... Kom nu, vi venter. Vi skal videre til planet Vegeta. Jeg kommer nu. Kom nu, slå til. Jeg kan ikke mærke noget. Kom så, vis mig, hvad du kan.